Hallo uh. yeah. hey, alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en ny episode af mig, der sidder og spiller inde på min single player. Og i dag skal vi lave en hel masse gøjl. <laughs> og det skal nok blive super, super spændende. Men først skal jeg simpelthen komme fra dette isbjerg og ind til øen. Og det er en større udfordring end som så. For at prøve at se det her. Hvad er det her for et tempo? <laughs> Hvad skal der ske for, at jeg er blevet så dårlig til at svømme, altså? Jeg har virkelig taget de der Depth Strider sko for givet. Åh, oh, hvor jeg ked af, at vi mistede dem, da der var jeg faldt ned i Void der. Og det bliver vi simpelthen nødt til at lave om på. Fordi mit gear lige nu, det er det er gear. Altså, skralde svær. Okay, en okay pickaxe. Men, ja, det er også en fin nok skov. Men øksen, puha. Og skoene, puha. Og puha. Og puha. Og, puha. og puha. Så det er ikke det bedste gear nogensinde, og det bliver vi simpelthen nødt til at lave noget om på, fordi nu har vi en XP-farm, som vi byggede i seneste episode, og jeg tænker, at i dag, der skal vi have noget rigtig godt gear, og vi skal have noget rigtig godt backup-gear, hvis det skulle ske på et eller andet tidspunkt, at jeg skulle gå hen og dø. Hvilket jo er meget utænkeligt, selvfølgelig, fordi... Ej, det sker faktisk ikke så tit, at jeg dør, men når jeg dør, så mister jeg typisk alle mine ting. Så det er meget godt, at jeg også lige får noget backup-gear. Men inden vi tager ned til Enderman farmen og begynder en tjant masse ting, så er der lige et andet sted, jeg godt lige kunne tænke mig at tage et lille stop i min verden. Og oh, det er nemlig Mushroom Island, vil lige skære et smut forbi. Fordi de her to mennesker har mere end bare godt at kunne lide hinanden her det sidste stykke tid. Og det har betydet, at der er kommet en masse, masse villagers. Og lige nu står der også lige en på venteliste. Jeg har lige lavet en stå på venteliste hernede. Og det er sådan en flot pyre indvidekåbe. Og normalt plejer jeg flotte fyre i hvide kubber og være nogle rigtig forfærdelige mennesker. Men ham her, han er simpelthen så dejlig. Fordi han er en villager, og han er sådan en librarian. Og det betyder simpelthen, at han kan få de her book -trades. Og nogle af de her book de er altså super gode. Og hvis man får nogle af de her book nu kigger vi ikke på, hvad den er nu, For vi holder lige spændingen, til vi kan se alle tre. Men hvis han får nogle af de gode book så er det en super god måde at få enchantments på i spillet. Fordi, at det er nogenlunde billigt, <laughs> jeg har dog ikke en super god måde for emeralds på lige nu. Jeg har en, en semi-god pumpkin farm, men vi skal helt op på et eller andet tidspunkt få lavet en rigtig, rigtig god græsker farm. Fordi, altså så bliver det vildt. Så kommer vi bare til at få alle de enchantments, vi gerne vil have nogensinde. Og det bliver, bliver voldsomt lækkert. Men nu må vi se hvad han får. Nu skulle han meget gerne have løst den sidste op, så vi kan kigge på den første. Aqua Affinity. Mm, det gør, at vi kan mine blocks under vand, men ja, ah, det, det, er ikke, lige den bedste bog Jeg har ret mange af dem i forvejen Og oh, det her det er en, det er en bog, For ellers ville den ikke være så dyr Bane of 5 Det er dog nok den dårligste femmerbog nogensinde Og oh, en flame Nah <laughs> Der har jeg ikke rigtig noget at bruge til Men jeg har lige lavet en lille ekstra tilføjelse Fordi her om på bagsiden Der er jeg sat en lille Og grunden til det Er fordi At jeg nu vil kunne gå ind her Og så hvis der jeg får en villager med en god enchantment Jeg gerne vil beholde så kan jeg gå ind med et name tag, så kan jeg stille mig i portalen, og hvis man står med et name tag inde i portalen, mens man snakker med villageren, så kan man navngive dem. Og det er super smart, fordi jeg plejer godt at kunne lide at navngive mine villagers. Og det er faktisk også det, vi skal op og gøre i dag. Eller vi skal ikke navngive dem, for jeg har ikke rigtig særlig mange gode navne. Men jeg kan lige vise jer, hvilke villagers jeg har fået. Og så skal vi se, om vi ikke kan finde på en masse gode navne til dem. og så må jeg... Ja, så må jeg sende en masse portaler op her rundt omkring, og så prøve at lukke den hen til mig, og prøve at navngive på sådan, det skal nok blive sjovt. men der er en fyr her, et eller andet sted, som jeg har navngivet. Se, det er ikke nogen af dem her, men lad os se, hvad har ham her. Han har en... Han har en lure tre mm -hmm. Så det er altså ikke dumt. Ham skal vi have fundet på et navn til. Så skal vi have fundet på et navn til ham her. Han har en Fortune 3 bog. Og oh, jeg kan ikke huske, om han ellers har noget godt. Det har han ikke rigtig. Fortune 3 er super lækkert. Ham her har en... Respiration 3 og en Lock of the Sea 3. Super dejligt. Det er altså ren Aquaman, vi har stående der. Heller ikke dumt. Og... Jeg ved, jeg har et par stykker mere. Spørgsmålet er bare lige, om jeg kan finde dem. Kom her. Han har en sharpness 3. Det er ikke rigtig så værdifuldt. First Walker. Han har en sharpness 5. Aha. Så han er altså en af de skarpe. Ham skal vi også have fundet på navn til. Og herinde, der har vi så tre ekstra fyre. Er det en af dem, jeg har navngivet? Hvor det, jeg har jeg navngivet? <laughs> jeg ved, der er en, jeg har navngivet. Unbreaking 3 på. Det er også en af de virkelig gode. Ham har vi også have givet et lækkert navn Ja, men jeg godt har han ikke rigtig Lock of the C3 Åh, oh, det er et rigtig billigt Lock of the C3 Det er faktisk billigere end ham Aqua med der Mmm Ben of Parts 5 Det er også forholdsvis billigt, men det er bare meget sjældent man skal bruge den Og Forns 3 Heller ikke rigtig så værdifuldt Mending, åh, oh, han er en af de super super gode Mending fyren, det kan godt være at vi lige skal købe nogle af dem der <laughs> er nu ikke lige noget eller nok på mig lige nu Men øh, han er altså super lækker Man kan dog få de her mending internments meget billigere end den her Jeg tror det er en af de dyreste man overhovedet kan få mending internment til Så vi skal se om vi ikke kan få en der er billigere på et tidspunkt Men altså mending det er jo lige præcis det jeg gerne vil have Ellers så har han ikke rigtig noget der er super godt at Er han ham hernede jeg har navngivet? Jeg ved da egentlig at han har navngivet Nej det er heller ikke ham Hmm ham har vi kigget på, har vi ikke det? Nej han er også en breaking 3 og looting 3 ham skal vi også have fundet på navn til Er det ham, jeg har navngivet? Det er det heller ikke I kan se, hvor mange gode jeg har fået Det er helt sindssygt Jeg har fået virkelig, virkelig mange gode villagers Når det er Sjernes 5 fyren Han har vi kigget på Prøv, nu prøver jeg lige at finde om jeg har navngivet Jeg ved, at der er en eller anden, et eller andet sted, jeg har navngivet Er det ham, jeg? Ja, det er det Mester Smooth Fordi I at se her Sidetouch til kun 5 emeralds Damn Det er altså Det er altså noget at tilbyde alligevel Det er virkelig, virkelig, virkelig godt. Det kan godt vi lige skal købe noget af det. Og der var også en, der spurgte om, hvor, hvor jeg fik alle mine name fra. Det, er også, det plejer jeg også at købe herude. Jeg mener dog, at man kan få den helt ned til 20 emeralds. Så øh, Ja, ham her er lige lidt smådyr. Men der skal jo nogle af de her sødtøjsbøger. Sådan der. Og jeg tror egentlig bare, at det jeg vil gøre nu, det er alle de emeralds, jeg har herude. Og jeg tror ikke, jeg har super mange. Så vi skal som sagt have lavet en større græskarfarm på et eller andet tidspunkt. Men alle de emeralds, jeg har herude. Dem vil jeg simpelthen prøve at se, om jeg ikke kan gå rundt og bytte lidt med nogle af de her villagers. Så vi får et par gode bøger Se, jeg har dem liggende herinde Okay, jeg har kun, jeg har kun 14 <laughs> Okay, det var virkelig ikke mange Jeg håbede på, at jeg kunne få mindning på alt mit større Mmm. Ja, det kan godt gå at blive et problem Nå, det kan være, at jeg har nogle i spawn. Jeg prøver lige at lede lidt rundt omkring i min verden Og så kører jeg lidt forskellige bøger Og så tror jeg bare, at vi mødes i endt Og laver et par OP tools Åh, oh, jeg fandt lige en fyr mere, vi lige skal give et navn, inden der vi smutter ned til ender, og inden jeg lige får skaffet alle de her emeralds og sådan noget. Vi har nemlig også en Efficiency 5 fyr, som også sælger Aqua Affinity. <laughs> to gange, åbenbart. <laughs> Han skal vi simpelthen også bruge et lille navn til. Åh, oh, jeg får glemt min Depth Strider Villager. Ej, det er jo utroligt, jeg har næsten skrevet den ned. Jeg har fået sindssygt mange jo. Jeg har også en Depth Strider 3 fyr nu. Åh, oh, det er mega lækkert det her. <laughs> det fungerer så altså super smart. Ham skal vi selvfølgelig også lige have fundet på en, et lækker navn til Der kommer til at være så sindssygt mange navne, jeg skal kigge igennem Men det skal nok blive super super hyggeligt Skriv meget gerne et navn, hvis der I har et eller andet godt lækker fantastisk navn Fordi mit mester Smooth dernede Altså det er ikke det mest opfindsomme i hele verden vel Jeg har desperat brug for hjælp lille problem Jeg var ude på Mushroom Islanden Traded mig frem til nogle flere emeralds skulle til at gå hen til min mending villager og sige, hej her villager, jeg vil gerne købe nogle mending bøger. Og så kunne jeg ikke finde dem. <laughs> så jeg ved ikke rigtig lige, hvad der er sket med dem. Det kan godt være, at jeg bare var blind med at løbe altså rundt i 10 minutter derude. Jeg kunne ikke finde dem overhovedet. Jeg frygter lidt, at han er glitchet ind i en blok. Så jeg tror i fremtiden, når vi får en villager med en rigtig god mending enchantment, altså en enchantment, der ikke koster særlig mange emeralds. Den der koster 36, der er lige på den dyre side. Så tror jeg, vi sætter ham i en minecart og sørger for en stort sted, hvor han ikke dør. <laughs> det må vi nok blive nødt til at gøre med alle de gode villagers fremover. For jeg er lidt bange for, at de går efter, de kan begynde at skubbe hinanden. Så jeg er jeg lidt bange for, at hvis de sådan står tæt på en mur alle sammen. Og jeg unloader chunken. Så tror jeg, de kan skubbe hinanden ind i bloksene. Og når jeg så reloader den, så står de ind i bloksene. Og så suffocater de selvfølgelig, tager skade af bloksene og dør. Så det er en lille smule trist. <laughs> for ikke at sige meget trist. Men øh, sådan så er det jo. Vi skal stadig skaffe nogle gode ting Og jeg har købt nogle andre bøger i stedet for Så jeg har en masse, masse forskellige bøger Og vi skal lave lidt forskellige tools nu Og det kommer nok til bare at tage, en, tage et stykke tid Og mig der bare står og tjener nogle forskellige ting Og håber på at få det bedste det bedste Og jeg vil som sagt gerne have minding på så meget af det som er overhovedet muligt Det kan godt være at vi lige skal vente med minding, dog, Fordi jeg tror det kommer til at tage, tage ret lang tid Vi skal være ret heldige før er, at vi kan få minding på så meget som muligt her Men øhm jeg tror, jeg vil gå i gang med en charm masse af det her. Det bliver nok ikke så spændende at sidde og kigge på. Så jeg laver bare et lille hurtigt klip. Og så bagefter kan vi kigge på de lækre tools, jeg har fået skaffet. Sådan der. Så det miste er det mest af det blevet fikset. Der var dog ikke lige nogen mendingbøger. <laughs> jeg ved ikke, om jeg kommer til at sige, at jeg står og ventede på mending. Eller håbede på, at jeg kunne få mending. Det er selvfølgelig ikke en enchantment, man kan få for enchantment tables. Det er en, sådan en treasure enchantment ting. Så man kan få for villager, så vi har fiske, og vi loot steder Ja, yeah, så so. <laughs> so det fik vi selvfølgelig ikke i denne her omgang Men jeg har heldigvis fundet på noget smart Upsi. Og det smarte er, at jeg har lavet en fiskestang Og den skal vi bruge til at fiske Så vi kan få nogle mændingbøger Og så mens vi fisker mændingbøger Så venter vi også på villagers, der kan give os mending. Det bliver super smart Det kommer vi til at gå hen og kigge på lige om lidt Men først vil jeg lige vise, hvad for noget armor jeg har fået Husk at der skal være mending på alt sammen faktisk. Jeg håber jeg kan få mending på jeg ved ikke, at I har også sat unbreaking på, på dem alle sammen. Mm, hvilke... Det behøver der umiddelbart ikke det hvis der er minding på. Fordi så kan jeg bare komme herhen og reparere dem. Men omvendt, så skal jeg vente mindre tid på at reparere dem, hvis der er på. Ja, vente mere tid. Ja, <laughs> dansk. Det giver god mening. I hvert fald. Jeg har min uh, protection 4, unbreaking 3, reservation 3. Så har jeg, jeg bare protection på det hele, hvilket det er nok lidt for meget protection i forhold til, hvad der, UF, men hvor det Så har jeg noget Unbreaking Protection. En Unbreaking Protection. Man kan ikke rigtig noget med chestplate eller sko. Ikke sådan noget rigtig super cool. Men jeg regner også med, at jeg faktisk kommer til at bruge nogle Elytras. Men jeg har ikke rigtig lige nogen liggende. Nej. Så det skal jeg også have en med Mending og Unbreaking på et eller andet tidspunkt. Og så kommer jeg nok til at bruge det i stedet for at gå rundt med chestplate. Mm, skoene har Unbreaking Protection, Step Strider og Fetter Så der man også bare Mending, så er de perfekte på min økse Som jeg bruger i til svær Fordi jeg synes det er lidt federe at løbe rundt med en økse Fordi så har jeg mere plads i mit inventory Hvis der er at jeg ikke skal bruge det der svært til noget Og jeg kan bedre lige at skade med øksen i en Jeg ved ikke hvad det er Jeg synes bare jeg kan bedre lige at skade med den Det eneste sted det ikke er smart Det er når man skal gå og slå på de her Men det er ikke noget problem Fordi der har vi jo selvfølgelig mit svær hernede Fordi øksen har ikke det her knockback effekt Men øh, den skader altså en lille smule mere Og den har også en lille smule længere reload time Men det er faktisk ikke noget stort problem Tror jeg. <laughs> så jeg kommer til at bruge en økse som mit primære våben. Så har jeg et par pickaxes. Jeg har to side fordi det er der med væske lige at bruge. Og så har jeg en fortune. Og så har jeg en side touch også. Mm -hmm. Og øksen er selvfølgelig også efficiency og unbreaking, så den er dejlig hurtig. Og så var der som sagt fiskestangen her med luck of the sea, lure og unbreaking 3. Så det er super, super dejligt. Det er mere eller mindre alt vi skal bruge Jeg fik ikke rigtig lavet noget backup gear den her omgang Men jeg tænker at jeg venter lige med at lave backup gear Til jeg rent faktisk har en masse mændingbøger. Så nu hopper vi tilbage på Mushroom Islanden Og så kigger vi en lille smule på det her med at fiske Og samle villagers på samme tid oh, nej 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 inden vi gør det <laughs> Der var nogen af jer, der spurgte i sidste episode og hvorfor det var jeg var ikke bare sat hoppers ned Og så fik os nedenunder Men det er der en meget simpel grund til vi får simpelthen lidt for mange enderpearls <laughs> For når man bare tager sådan et, øh, et simpelt loot her Der er også noget eller nogen der sagde, at jeg skulle sætte looting på deres svær. Men så mange enderpearls har vi slet ikke brug for vil Vi prøver at se, når man bare lige hurtigt nakker dem her, ikke? Og så lige løber igennem Så har vi Ja, næsten 9 stacks enderpearls Hvilket er ret voldsomt <laughs> Det er meget mere, end vi nogensinde får brug for Så det er helt fint det her jeg skal nok få for mange flere endnu til brug for, og mens det var at jeg gik her og bare fik XP Der er samlet jeg slet ikke ender på os fordi Så mange har jeg ikke rigtig brug for Så det er lidt overflødet med det her hopper system Plus jeg ikke bare kan sætte hoppers ned under de her blocks For hvis jeg gør det så bliver det selvfølgelig ikke stuet igennem blokken Så skal jeg bruge Soul Sand i stedet for det ser ikke lige så pænt ud Så kan jeg selvfølgelig bruge hopper minecart Men det er heller ikke Ja det, det, er slet ikke for, <laughs> Så det, øh, det dropper vi Men vi er ud til Mushroom Island nu ja yeah. så er vi mere eller mindre tilbage, hvor det hele begyndte. Og oh, det er vi fordi, at jeg gerne vil have lige at til at det. Og samtidig med at jeg står herude og holder om loaded så vil det være super smart, hvis det var, begyndt jeg at fiske. Og jeg har allerede bygget et par fiskefarme i den her verden. Men prøv at høre, nu bygger vi en ny. <laughs> og det gør vi simpelthen fordi, at der er kommet en ny, en ny lille design af ham pandafyren, som også lavede det oprindelige design. Hvor er man nu bare kan bruge den nye øh, Så man ikke behøver at have en dispenser der går, står og giver ind en fiskestang hele tiden Og det er super super smart æh, Og den bruger også et lille trick med at der er 1,9 der kan man placere trapdoors ud i luften kan Se den her trapdoor hænger ikke fast på noget overhovedet og, og det er meget mystisk jeg skal lige vende mig til det At man bare kan, kan sådan placere sv svævende trapdoors Det er meget mærkeligt synes jeg Det giver ikke helt nogen mening <laughs> Han bare svæver men det er også super cool, for det betyder, at man kan lave en del nye designs og alt muligt lækkert. Og det kan vi selvfølgelig godt lide, når der kommer noget nyt i spillet. Øh, men selve designet er faktisk forholdsvis simpelt. Det er bare lige at bygge en lille smule op. Og så skal man bruge nogle tripwire hooks. Skal se, har noget jern. Det har jeg ikke. Okay, det må jeg lige gå op og skaffe. <laughs> Sådan der. Så er der tripwire hooks. Og så smider vi den ene derop, den anden derop, og et stykke string i midten der Og så skal vi lige se hmm, Hvad vi gerne er heroppe på Så et stykke cobblestone ikke nogenlunde naturligt ud Det tror jeg <laughs> Okay Og så skal vi have Hvis der vi bare blokerer det her i her mm, Og kan vi lige åbne den her Det kan vi hvis der vi lige giver den strøm Og så smider vi lige noget vand herop Det er selvfølgelig det man står og fisker i og den her, den kommer ikke til at have, have nogle øh, vej direkte op til overfladen hvilket øh, kunne gøre den mere effektiv fordi de virker bedre når det regner så er der større chance for at man fanger fisk men ja det ville se ret grimt ud hvis der bare var sådan et kæmpe stort hul <laughs> op, øh, op til ingenting det ville ikke rigtig give nogen mening så vi kører uden hullet og så må vi lige øh, leve med at den godt kunne være mere effektiv og at vi ja det ikke er den mest effektive overhovedet men <laughs> det skal nok også gå så vi er ikke helt færdige med den endnu, for vi skal også lige have sat noget redstone Så under den her blokade, som her hvor tripwire hooken er på Skal vi lige have sat et stykke redstone der Og så med det stykke redstone, der styrer vi trapdoorn herinde Så nu burde man egentlig bare kunne stå herinde og fiske holde knappen i bund Og så den her fiskestang, der er lignende, den går op og rammer e Tripwire, snor den op Og så kan I se at den bliver aktiveret og så lige så snart jeg fanger noget, så dykker snoren lidt smule ned. Så er den ikke længere aktiveret. Så åbner trapdooren. Jeg hiver fiskestangen til mig. Og så fanger vi et eller andet, en eller anden fisketing. Og håber på, at det er noget godt. Og det er jo en rimelig god fiskestang, jeg har lige nu. Der skal dog lige smide sådan en mending en på endnu. Fordi ellers så, så virker den ikke rigtigt. <laughs> Men uh, jeg håber lige på, at jeg fanger en mending på inden for... Ja, ikke særlig længe. Jeg stiller mig nok af FK, når jeg er færdig med at recorde den her episode en gang. Og så kan jeg både stå og hedde fiske, og fange lækre ting Og fanger vi godt nok kun en normal fisk her Vi lige fyre den der til mig igen men, øh, men sådan kan det simpelthen også gå Og så enten bliver den fanget af mig Eller også så rører den ned i det der hopper Hvis der er fyldt mit inventory op Ups, tak for torch <laughs> Så øh, det er egentlig et stille og roligt Nemt, super super nemt design faktisk Og det er Det er ret så lækkert, nu skal vi bare se Hvordan kan vi, kan vi lige indkapsle det så det ser mindre grimt ud Ja, det skal nok ikke være sådan der. Og oh, jeg glemmer hele tiden, at jeg har øksen. Jeg skal lige vende mig til, at jeg har, jeg har yksen over på sværets Jeg plejer altid at have den på, på slot nummer 4, nemlig. Så kan jeg se, at jeg hele tiden kommer til at gå herhen. Jeg skal følge hen på slot nummer 1 nu. <laughs> så det kræver lige noget tilvænding, når der man lige laver en ændring i spillet. Sådan der. <laughs> nu kan man ikke rigtig se ud så meget til noget, der er grebt. Det er slet ikke dumt. Vi kan stå og fiske. Og vi kan se ham, den lille fyr herinde. Muligvis en farmer, det kunne han godt være. Han øh, går forhåbentlig herned lige om lidt Og så kan vi stå og fiske imens Og så kommer det hele til at være fantastisk Så her kommer jeg nok til at bruge en del tid ved at stå FK Så jeg kan få en masse mentingbøger. bøger Og oh, det går lige op for mig at jeg slet ikke har fået prøvet de nye både i spillet nu. <laughs> og de virker faktisk egentlig super super cool Det virker som om de er sådan ret nemme at styre Jeg har lige sejlet en, en lille smule rundt her Og det er slet ikke dumt De er, de er meget gode til at styre men holder bare dobbelt og så bruger man bare piltasterne til lige at dreje Og de drejer altså super nemt, super hurtigt <laughs> Så det er meget lækkert Men der er lige en ting jeg lige vil vise jer Fordi inde på Minecraft subredden Der så jeg noget her for nylig Som jeg egentlig synes var rimelig cool Og jeg skulle lige prøve at se om jeg selv kunne kunne genskabe det her, så man kommer sejlende Og så kan man bruge de nye trapdoors der med at de ikke skal hænge fast til et andet Og så kan man Åh, oh, vi skal måske have lavere fart Hvis vi skal gøre det ordentligt skal vi se, jeg har ikke rigtig prøvet det, men så kan man sådan sejle hen over dem her, og så skulle båden meget gerne lige synke en lille smule, når man kommer hen på trapdoorsene. Sådan der, og så da man sejler videre, så synker man, <laughs> hvilket egentlig er ret cool, synes jeg. <laughs> Fordi det med at synke, det ville være meget fedt, hvis det var, at man kunne bruge det som, sådan en, øh, man kunne bruge det som sådan en indgang til en base, der lå under vandet, eller sådan et eller andet. Hvis man skulle sejle hen over den der, og så ville båden lige så langsomt falde ned, bare sådan en 3-4 bloks. Inden der man når at blive skubbet ud af båden, fordi kommer man et stykke under vand. Jeg ved ikke om I så det, det var ikke mig der hoppede ud af båden, nemlig jeg blev selv tvunget ud af båden. Hvis man nu lavede sådan et, øh, sådan her omkring, hvor der man bliver skubbet ud. Så hvis man lavede nogle, æh, sådan et luftområde, hvor båden så kunne falde ned. Og så røg den ned i sådan en underjordisk James Bond base. Det ville ret cool <laughs> Jeg ved ikke dog hvor det var vi skulle implementere det Men jeg synes det ville være en ret cool ting Og det ville måske kunne være noget som øh, nogle af jer ville kunne bruge Til en idé I jeres egen verden mm -hmm. Så er vi simpelthen tilbage ved Victor Monumentet Og det betyder jo at Episoden er ved at være slut Det blev ikke den mest produktive episode nogensinde Eller det vil sige det er ret smart, det vi har lavet, fordi nu har vi jo lavet noget forebyggende arbejde, så vi er klar til at lave en masse større projekter. Jeg ved ikke rigtig, det er ikke rigtig noget, jeg plejer at gøre så meget det her med at vise nogle af de steps, jeg laver ind imellem episoder. Det her med at skaffe nye tools, osv. osv. <laughs> Men øh, jeg tænkte bare, at nu vil jeg prøve det for en enkelt episode, og så må vi jo se, om I kan lide det eller ikke kan lide det. Jeg tror dog, at det er, det er nok noget, der kommer til at korte fra i fremtiden. Det blev bare lige, fordi nu har vi opgraderet til 1,9. Og nu var der en lille ændring Nu var det ikke bare ligesom jeg plejer at gøre normalt mm. <laughs> Men lad os spille tre item ind Og de tre items De er forholdsvis forudsigelige Det er nemlig bare birds versionen Af de tre items Vi har taget de sidste par episoder Oh Upti. Sådan ja Sådan Så er de simpelthen på plads Og det betyder jo At Endnu en episode Er klar. Jeg ser skinnende og lækkert ud her med mit nye armor på. og <laughs> oh, nu mangler vi egentlig bare en mending Og jeg vil håbe lidt på, at der uh, i næste episode, jeg vil stille mig lidt ud, så jeg håber lidt på, at i næste episode, jeg enten får en masse mending for fiskning, eller at min villager lige uh, laver en ny villager. Så der kommer en ny mending som jeg forhåbentlig kan passe en lille smule bedre på den her gang, så han ikke dør. <laughs> Det var en lille smule rib. Og så må vi gå rundt og navngive alle de andre villagers. Så skal da blive super spændende. Og så har jeg en masse projekter vi kan gå i gang med. Vi kan eventuelt starte på Pumpkin Farmen næste gang. Hmm. Det er ikke rigtig så meget med 1.9 at gøre. Men det har meget med villagersen at gøre. <laughs> jeg ved ikke, jeg overvejer. Vi ser på det. Jeg har i hvert fald en masse projekter jeg kan vælge imellem. Og det bliver spændende nok at se hvad der vil vi kan gøre med næste episode. Jeg håber så at I vælger at se med igen næste gang. Det har været rigtig godt indtil da. Farvel.